Hej Kirsten. Hej så. Velkommen til. Hej. Hej. Værsgo, kom med her. Tak. Altså, jeg har haft meget slem tandlægeskræk. Jeg har simpelthen ladet være med at komme til tandlægen, selvom jeg har knækket tænder og alt muligt. Godt at se dig igen. Ja, lige måde. Er du klar til tjek? Ja. Perfekt. Vi prøver generelt at tage rigtig meget hensyn til tandlægeskræk, og det er noget af det, som vi specialiserer os i. Jeg var bange for smerte, og jeg synes, det var ubehageligt, at folk... Altså, sådan, det føltes lidt overgrebsagtigt, at folk så tæt inde på mig. Så fandt jeg tandlægerne her på Frederiksberg. Så jeg gik op og for at bestille en tid, og så var de simpelthen så søde. Og du ligger godt, Kirsten? Jeg ligger fint. Det var dejligt. Det er jo sådan noget, man nærmest får et knus, når de kan se, at man er bange, fordi og man bliver virkelig taget sig af, så man giver ned og slapper af. Ikke? Vi tager altid tid til at forklare os, hvad det der sker. Vi prøver altid at lytte til folk og høre på, men hvor er tandlægeskrækken startet henne. Og så sørger vi for at altid at behandle smertefrit. Godt. Jeg starter lige med at kigge det hele grundigt igennem. Når jeg går til tandlægen i dag, så er jeg fuldstændig tryg. Jeg er ikke bange, jeg er ikke nervøs, jeg har ikke kvalme, jeg har ikke ondt i maven. Jeg går til tandlægen. Det klarer du da godt. Og det var ikke så slemt, vel? Nej. Godt. Jamen, hvis du kommer med den her vej.